Opgave 1. Undersøgelse af Euler-linjen. Som kan ses her, har jeg konstrueret Euler-linjen plus sat midtnormale på, fået sat højde fra punkt til modstående side på, har fået sat Euler-linjen ind og har fået medianen fra punkt til midtpunkt af modstående side sat ind. Angående første spørgsmål om, at Euler-linjen kun kan tegnes i spidsvinklet, altså trekanter med vinkler under 90 grader, der kan vi prøve at så undersøge det ved at tage her og så faktisk forøge vinklen til over 90 grader. Og se, lige så snart da vi kommer ud på over de 90 grader, så kommer de forskellige skæringsakser ud for selve trekanten. Jeg kan da prøve med et andet punkt og se, at det samme sker igen. Lige så snart vi kommer over 90 grader, så er skæringspunkterne ude for trekanten af. Så det er rigtigt nok, at Euler-linjen kun kan tegnes i spidsvinklede trekanter. Vi kan da prøve med det sidste punkt og se på, hvad der sker, hvis vi kommer ud over eller op på de 90 grader. Grunden til, at jeg ved, at de bliver over 90 grader, det er, at jeg faktisk har fået sat graderne på i GeoGebra. Eller GeoGebra, eller hvordan er man nu tænkt sig at udtale det. Nå, så anden ting, jeg skulle undersøge, det var, at Euler-linjen i særlige tilfælde kun kan være et punkt. Hvis vi nu prøver at se, om vi kan samle dem. Sådan der. Og ja, det må jo så sige sig selv, at her der har vi meget tæt på, at det kun er et punkt. Og det er måske bare lidt tweaking af selve trekanten, der skal til for, at de kommer ned på at være på præcis det samme punkt. Så er der vinkelhalveringslinjernes skæringspunkt, som også skulle ligge på Euler-linjen. Der har vi i GeoGebra et dejligt lille værktøj, der hedder vinkelhalveringslinje. Og som man kan se, for den linje, jeg lige har tegnet, der kommer den også til at ligge på Euler-linjen. Og jeg kan endda så prøve med at sige, tage de andre med. Så det kommer også til at være med på Euler-linjen. Og så nummer 4 ting, der skulle undersøges, det var, om der var et fast forhold mellem linjestykkerne mellem skæringspunkterne. Der er i hvert fald ikke noget fast forhold, når det kommer til længde imellem dem. I hvert fald ikke, når der vi manipulerer lidt med vores trekant her. Så der må jeg gå hen og sige, at nej, det er det desværre ikke. Jeg må sige, at det at skulle sidde og tegne det her ind, det er noget, der let kan blive et hurtigt virvar. Hvis man ikke lige har styr på, hvad ens linje faktisk er. Hvilket er grunden til, at jeg faktisk har været hen og skrive ned, at de røde linjer, det er midtnormale, vinkelret og midt på siden. Og de blå linjer, det er højde fra punkt, som er vinkelret på modstående side. Og den sorte linje er så Euler-linjen, og nu er der selvfølgelig et par ekstra sorte linjer, men den sorte linje, der startede ud, det var Euler-linjen. Og så de grønne linjer, det er medianen fra punkt til midtpunkt af modstående side. Og det var så det.